Hej YouTube. Nu, hvis I vil, må I gerne join min server. Og jeg hedder Jonas. I skal, hvis I vil join serveren, skal I bruge mit Skype-navn. Jonas SC2. Nej, Jonas. Jonas.smith. Sådan der. Ja, det er så mig til der. Og så skal I ind på sådan noget, der hedder Hamachi. Log me in. Hamachi. Der skal I så trykke den der tilsnut til et eksisterende netværk. Jeg trykker opret netværk, så man kan se, hvad den er. Så er det det. Nu skal jeg vise jer, hvordan man download Hamachi. Så downloader jeg den her. Og så når jeg gjort det, så skal I trykke på mit navn, når den er hernede under. Trykker I nu trykker jeg bare på ham der. Så kopierer PVP4-adressen. Det er bare en lillebror, der er lidt. Så når I gjort det, så tilføjer server. Kald den bla bla bla. Bla bla bla. Det er lige meget, hvad man kalder den. Så CTRL, den nede, helt nede i venstre hjørne, og så V. Og så kommer den lige pludselig frem heroppe med et eller andet mærkeligt tal også. Og så har I sådan set join. Så skal vi bare vente til den er åben. Vi ses YouTube.